kraften i det lave? Hvor blev kærligheden af? Hvor blev tålmodigheden af? Trofastheden og freden? Hvor er den blandt mennesker i dag? Hvornår gav vi slip på trofasthed? På brudersind og lighed? Hvor folk gav slip på deres ret for at vinde andres frihed? Hvor er magien mellem mennesker? Ubeskrivelig venlighed? Giver vi virkelig kun hinanden rester, når vi endelig får tid? Hvor blev kærligheden af? Svaret er såre simpelt. Den kom til os fra det høje til det lave, ganske enkelt. Den kom til os fra Gud, som er kærligheden selv. Den kom til os fra Gud, som for vores skyld blev slået ihjel. Den kærlighed og kraft blev nu en vidunderlig gave. Kraften fra det høje blev til kraften i det lave. Den forvandler dig og mig til at leve i hans billede. Den forvandler dig og mig ud fra det, som han har villet. Vi blomstrer og bærer frugt. Kærligheden brænder som en flamme. Hans ånd bor i os, og vi vil aldrig være den samme.